Hej, velkommen til Outdoor TV. I dag skal vi se på Lifestore Mission. Lifestore har med deres Lifestore Mission her egentlig fuldført deres produktserie fra Lifestore Personal over Lifestore Go, og så nu den her Mission, hvor der er en 12 liters pose med. Den findes også i en 5 liters version, men vi har fået 12 literen med her. Den er jo så simpel. Jeg vil lige tage selve sugerøret af her, fordi det er ikke så godt at stikke den her ned i det beskidte vand. Så den ligger jeg lige. Men posen her fylder du egentlig bare med vand. Sådan. Der er en indikation på her, hvor mange liter der er i den. Den sidder her. Og så er det egentlig bare at sætte sugerøret til, og så drikke af det. Når du nu har fået fyldt din Lifestore med vand fra åen hernede, så følger der sådan en rem med, som du kan tage og bruge til at bære i. Det er lidt lettere, det er sådan lidt bøvlet at rende rundt med den her, så vi har tænkt så meget godt om, må man sige. Sådan her. Og så er det bare ned til lejren. Når du kommer til lejren, hæng posen op, og så er du næsten klar til at bruge den. Du skal lige pumpe to gange på det her håndtag, så kommer der en masse luftbobler op i slangen her. Sådan der. For at få de luftbobler ud, så skal du lige åbne bananen hernede, og lige lade luftboblerne løbe gennem sådan, og så er du sådan set klar til at bruge den rene banan herovre. Det løber ikke så hurtigt, som du nok kan se, men 7-8 minutter, så har du 1 liter. Vend dig til at lige stille en gryde under, og så lave noget andet. Kom tilbage igen, og så har du altså 1 liter rigtig rent vand. Når man lige har vendt sig til det, så gør det egentlig ikke så meget, at det tager noget tid at få det. Altså, det er jo rent vand og så videre, så det er værd at vende på, kan man sige. Lifestore Mission her renser 99,999% for bakterier, 99,999% for viruser og 99,99% for protozoner, altså amøber osv. Det gør den jo lidt anderledes end Lifestore Go og Personal, fordi de renser ikke for virus blandt andet. Men det gør den her altså. Lifestore Mission her er virkelig fed at have her i campen. Altså, nu er vi lige ved shelter nu, men ellers hvis du går vandretur og så videre, den vejer ikke særlig meget, vinklen står lige hernede. Og det gør, at du kan have med, altså. Det er jo rigtig rart, fordi så skal vi ikke rende frem og tilbage ned til søen hele tiden og hente vand. Nu har vi altså 12 liter liggende. Til hele sættet her kommer der også en opbevaringspose, og så er der faktisk nogle forfiltre, kan man vel godt kalde dem. Det er de hvide her, og de ligger hernede i bunden. De tager jo grus og småsten og det værste, men de er altså rigtig hurtige at skifte, men der er 5-6 stykker med som ekstra. Når du er færdig med sættet, så er det jo en god opbevaringspose, ned med filter og ned med posen, og så er du ellers på vej videre. Det var det hele. Tak fordi du så med. Husk, at du kan vinde en Lifestore Go, altså den flaske med filter nede i. Det kan du gøre ved at klikke abonner på min YouTube-kanal, og så trækker jeg lod blandt alle dem, der har abonneret. Tusind tak fordi du så med.